Philip, du har spillet de sidste 12 kampe i streg for holdet. Hvordan har det været? Jamen, det har været godt. Jeg er glad for at spille, selvfølgelig. Og det er klart, at når det går så godt for holdet, så er det kun fedt at være en del af det at spille hver gang. Og så er du jo blevet brugt i forsvaret på lidt forskellige positioner. Hvordan er det egentlig? Det er uvant for mig at spille bak, som jeg har gjort de sidste par kampe, men jeg synes, det er gået meget godt, og jeg kan godt lide at være ude på siden og komme lidt længere frem på banen, og selvfølgelig være en del af det offensive også. Og nu overvinter I jo på en flot andenplads. Hvordan er ligesom dine forventninger til, når sæsonen i gang sættes igen? Det er klart, at vi spiller hver kamp for at vinde, og jeg er også sikker på, at der er ikke et hold i den anden division, som vi ikke kan slå på en god dag. Så jeg går stærkt ud fra, at vi vinder hver kamp. Og hvordan er det med truppen? Hvordan er stemningen nu her efter, det er gået så fantastisk? Jamen, stemningen den er knaldhøj. Altså, der er ikke en tvivl om, at i truppen der er vi glade for placeringen PT, og vi er... Ja, altså, det er klart, at stemningen er høj i truppen. Og hvad tror du selv sådan omkring forventningerne til, når sæsonen opstartes igen? Kan det blive ved, det her? Selvfølgelig kan det blive ved. Det kan kun blive bedre. Altså, vi var et helt nyt hold for halvanden års tid siden, og vi havde et svært sidste år, men nu er stammen på holdet sådan set spillet fast, og man kan jo se, det går meget godt. Hvad kan vi forvente os af holdet, og hvad kan vi forvente os af dig, når sæsonen i gang sættes? I kan forvente jer af holdet, at vi går til den, og vi vinder kampene. Vi går forrest, vi går hårdt ind i nærkampe, og vi giver ikke en meter på banen, som vi altid har gjort. Og hvad vil du være tilfreds med til slut, når sæsonen er overstået til sommer? Personligt så er jeg tilfreds, hvis vi rykker op. Ellers ikke.